time should work. You first. Der var det. Gotcha. Kom nu. Dig der, jeg er ude efter dig. Kom så, kom så. Kom så, yes. Ja, deactivate. Kom så. Se, det var en rimelig god start, må man sige. Åh, det kan også være, der er en ny animation til den her PS. Det er sådan en grøn en. Det kan jeg godt lide der. De virker forskellige nu. Okay. Ja, okay, den der har vi set før, hvor han slider på en af delene fra. Det er stadig cool. Og det har jeg nu. Ja, en eller to mere, så burde den være der. Det skal jeg selvfølgelig også bare... Fuck, væk. Sådan, så er jeg fuld helbred igen. Full health point. Sorry. Wow, den sad fandme. Svært at komme ind i kampen igen her. Især når du gør det der. Wow. Men jeg murer mig stadigvæk. Det må jeg sgu ind om. Jeg murer mig stadigvæk. Kom nu. Ja tak. Nu skal han ikke så. Åh, jeg trykker på rundt. Det var fandme dumt. Åh, ud i havet, ud i havet, ud i havet. Åh, det kommer ikke til at ske. Great. Woo! Er det som en, der skal springe i luften, når jeg ryger helvedes det, eller... Nej. Jo, det var meningen. Super. Jamen, så klarede vi den jo også. Tredje gang, lykkens gang, I guess. Åh, det er epic. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Bare hold den kørende. Yeah! Det var epic web rush, det der. Ah, shit. Ser du ikke? Måske tænk lidt mere på folket. Deaktivate, sådan. Kom så, riv det satans rod af. Fuck ja. Super. Det var også ny, den der. Det kan jeg godt lide. Get cocky though. These robots are getting harder to beat. Siger du ikke? Siger du ikke, Spidey? Åh ja, jeg nyder bare at svinge lidt rundt, ja. Rimelig cool. Unknown caller. Hello? It must be something. To swing wildly around the concrete canyons of New York, feeling the wind at your back. Peter Parker. 1020, potential theft reported, over. Det er ikke så dejligt at vide der. How do you know that? That Peter Parker and Spider-Man are the same person. Please, doesn't it affect you, Parker? You sided yourself with Kurt Connors. The man responsible for these monsters rampaging through the city. Oscorp is responsible, Doc. When they evolved beyond your control, you blame the lizard instead of yourself. But you can't face these in control, can you? I don't need Oscorp to stay in control. And I don't need Connors. You want him? I'll send you the coordinates. I'm putting an end to this. Og det er han bare. Men jeg er ked af at sige det, Spider. It's a trap! Selvfølgelig ville han ikke have kidnappet. Altså, jeg tror virkelig ikke, dem der stod for historien i det her spil, er så dumme, at de bare har lavet et plot, hvor at Connors bliver bortført, bare for at jeg er så for ham igen. Fair and square. Let me guess. It's potentially life-threatening, right? But hey, I'm Spider-Man. What am I complaining about? Nemlig. Ja, view update. Jeg har virkelig ikke tid til alt det her. Sorry. Skal igennem historien. I got shit to do. Heller ikke fordi det er særlig vigtigt at være. Vi har sådan set set næsten alle aktiviteterne, så... Alle de her side missions, de kunne nok være meget fede, men det...
stort set alle sammen indoor areas, og det er jeg ikke rigtig interesseret i, alt det der med der Chang, Cho, hende der. Ej, jeg er op på pussen. Fanden da. Kom nu. Må det snart være der. Jeg ved ikke, jeg prøver at eksperimentere med L2-knappen, som er, hvor man ryger længere op, når man svinger indenfor. Jeg ved ikke, om det virker sådan vildt godt lige nu. Men ja, forhåbentlig. Den har så vi lige... Wow! Kameraet drejer side til side og skifter vinkel. Meget mærkeligt. Men ja, her er vi. 10-20 potential theft reported, over. Now I know what they're up to. They won't know what's coming. Selvfølgelig ikke, Spidey. Selvfølgelig ikke. Og ja, jeg så godt lige der. Intet problem. Whoop! Super, vi lige ind der. Næste chapter. Kom så. Næste chapter. Don't you fucking crash on me. Næste chapter. Hvad fuck sker der? Spil lige Crashet igen. Det tror jeg sgu der. Great. Og vi er tilbage. Spillet valgte selvfølgelig at crash. Så ja, vi tager en stille og rolig her. Stille og rolig spil. No rush. Sådan, meget bedre. Spider-Man no more. Jamen, det lyder da godt. Spider-Man needs to rescue Connors from Smart Robotic Lab and finish the antidote before it's too late. Så ja. Det kan faktisk være, at jeg kan nå at gennemføre spillet på den her optagelse. Det kunne være sweet. Men ellers så stopper jeg nok bare optagelsen, laver noget andet, og så kommer tilbage til det nok samme dag. It sure is some determination. Shame it's used to such destructive ends. Det må man sige, Spider-Man. Det må man sige. Og vi kravler selvfølgelig lige ud igen, fordi vi kan ikke gøre... Jo, vi kan gå herover. Jeg ved bare ikke lige, hvor de lader os ind. Oh. Mhm. Det er... Jeg kan godt lide, at han kom med det pragt eksempel, at han måske ville dræbe ham. Det var rimelig voldsomt, må man sige, men ja. Spider-Man went there. He's not afraid. Der er rullestolen. It needs a weapon. This nanobot serum is my greatest breakthrough. A new era of nanotechnology begins today. It will change everything. My legacy will be eternal. And I want you, Connors, to see it all unfold. Serum did more than take your legs. You've lost your mind, Smythe. Don't apologize. My mind has never been clearer. I have a responsibility. Why did you want to use a poison on innocent people? If you just let... Don't speak to me like I'm an idiot, Connors. Jeez. I know your plan. By presenting a solution to the problem you created, you're welcome back to Oscorp like the prodigal son. No. My work will shape the future, not yours. I will save the city. Ja, du gør da et fremragende job indtil videre. I could probably get access to the elevator and reach Connors through here. As long as there's movement in there, the assembly line's locked. Så går vi det bare nærmere ned. Trykker på nogle knapper især. Ja, 2 sekunder. Ja, jeg skal nok lige web retreat efter det her, tak. 1 ud af 4. Sådan. Så har vi den der bare, jeg kan selvfølgelig også bare ødelægge den. Okay, det er rimelig dumt, ja. Weapon treat. Det var rimelig fucking dumt, ja. Kan jeg ikke bare gøre sådan her? Er jeg ikke stealthy nok, hva? Ah, hvad siger I? Er jeg ikke stealthy nok? Se, de robotter, de slader ikke til nogen. Det burde de egentlig. De burde egentlig slader mere
end menneskene gør, når de lige ser mig komme ned, men oh my fucking god. Jeg elsker Spider-Mans karakter, men det her spil der er bare horribelt med de, replikker, når god, der er nogen, der ringer. Jeg tror ikke engang, jeg kan huske en god en, jeg har hørt. Jeg tror ikke, jeg kan huske, jeg har hørt en god en, ja. Kom nu. 2 for the price of... Nej, hvad laver I der, Jørgen? Jeg skal sgu da... Så kan jeg selvfølgelig... Jeg lige kunne holde op med at snakke med den der bundnyge stemme. Så er det lidt bare være fint. Så ja, modsat side. Sådan. Nailed it. Så. Lad os så se, hvordan det ser ud fra den her ende. Og med det mener jeg ikke, vi skal kigge på Spider-Mans røv. Jeg havde faktisk andre planer, tror du, eller ej. Kom så. Yeah, I get it, Spider-Man. Du kan, spillet ved jo godt, at jeg laver progress. Det er jo ikke helt dumt, eller er det? Så hvorfor skal jeg få de dumme replikker hele tiden? Er det der? Det må være her. Det må være her. Ja. Bingo. Yatsi. Alt det der. Det var ski her. Perfekt placeret. Kunne ikke have været bedre. Den tager vi lige igen. Ah, stop det. Cancel. Jeg har astma attack. Fordi jeg er Spider-Man. Nå, jeg er nørd, og alle nørder åbenbart astma. Sådan er det åbenbart bare. Åbenbart. All clear. Men ja, betyder det bare, at jeg kan gå igennem, eller... Eller hvad ved du? Kan jeg ikke bare gå igennem nu, eller... Hvordan ser det ud? Kunne jeg nok godt. Jeg kan bare ikke lige se, hvilken vej. Au, for fanden. Så var de der grønne døre, der blev åbent. Så ved jeg fandme ikke, hvad I lader. Shit. Det er også bare sådan noget af den her. Jeg skal ikke komme ind over det der. Okay. Ah, jeg kan komme indenfor her. Got it. Jeg tror da gerne, det gør. Skulle da bare sagt noget tidligere. Jeg skulle nok også bare lige have reageret lidt tidligere, men det er lige meget. Ah, jeg skal også whip op de der døre. Okay, gør det. Det var da meget nemt. Der skal fandme med, må jeg til. Kan vi lige lege med nogle af de her ting i miljøet? Det ser lækkert ud. Og det er altså ikke en skid. Selvfølgelig. Som alt andet. Ej, det hjælper faktisk nemlig meget, det der. Wow, okay, nu stopper vi. Det er ved at være ubehageligt. Den burde hjælpe en hel del, det gjorde den selvfølgelig ikke. Åh, så tid til at respite. Hvor er den sidste, den er, må være... Må være der. Sådan, så er det fandme væk. Se, bare spam den her knap nogle gange. Du kan virkelig ikke lave noget forkert. Det er skræmmende enkelt.